blodet. Vil I slet ikke med nede i den ende der? Sover jeg? Jo. Jo, det var lige sådan. Det er sjovt, efter du er kommet, så spørger de. Ja, så ligesom, der er kommet sådan en mur. Nej, så kommer der sådan noget baggrundsfra. Og vi har sin kamp nummer 5. Elite, 4x2 minutter. Op til 63 kilo. Og i rød hjørne har vi Line Bosag, B2B. Og i blåt hjørne, Camilla Ivers, Olympia. Hvad om han er ny? Første omgang. Kom nu fast, Line! Hold fast, Line! Sådan der. Hold det. Kom igen, Jørgen. Ja, ja, ja. Fortsæt. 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 F
Så han tårer af, at han gik op herfor.
Hej, se mig. Du også? Ring fri, sekretæren går ud. Hold sammen med det sidste, Line. Fjerde og sidste omgang. Kom så, Line. Sådan, Line. Flot, Bosse. Med dommersætteren 5-0 går guldmedaljen til Camilla Iversen og Olympia. Og sølvmedaljen går til Line Bodal, BK Vind.